niveauer, som så passede til de 4 niveauer, som man skal til prøver til i dansk prøve 1 og 2 og sådan noget, som man skal i dag. Ikke? Og så begyndte andre forfattere at komme ind og skrive også, fordi der var ikke ret mange forfattere, der skrev til den målgruppe. Og så blev jeg faktisk redaktør på den serie, så jeg stadigvæk, siden 1994 har jeg været redaktør på serien, og fået en hel masse andre forfattere til også at skrive for serien, så de kommer ud med deres bøger, så det ikke kun er mig, der skriver. Ikke? Så det har jo været rigtig godt. Ja. Og nu har ministeriet jo så udvalgt de der 4 niveauer, så når de laver beskrivelser af, hvad eleverne skal kunne til deres prøver, så bruger de der 4 niveauer, som jeg så oprindeligt startede op sammen med Specialpædagogisk Forlag, som ligger i Herning. Dem arbejder jeg så sammen med. Jeg har gjort i 27 år. Jamen, så er det lidt sundt, at det ikke har været dansk hos dig. Ja, det er det da. Det kunne have været godt. Kunne du have nået det? Det var i 82, jeg flyttede til Aarhus. Nej, jeg startede faktisk, jeg kom til Aarhus i 90. Så. Okay. Jamen, så kunne vi jo godt have mødtes. Ja, det kunne vi godt. Jeg underviste jo på det tidspunkt. Jeg er stadigvæk lidt ked af det, at min udtalelse ikke er det, men nu er vi portugiser lidt som franskmand. Vi snakker så og og det er sådan nogle svære lyde for os, fordi det er ikke inde i kropsmekanik. Nej, det er rigtigt. Det er det, og jo, hvis man skal anstrenge sig. Jeg kan høre, du har svært ved y-lyden. Ja. Og hvis man skal anstrenge sig, så... Ja. Men jeg blev meget glad den anden dag. Jeg var i Sønderborg, Sønderjylland, ikke? Og jeg så lige kort til en ældre danske par, og så snakker med dem kort og sådan nogle ting, og så siger manden på den tidspunkt, men ved du hvad, du snakker noget bedre end prins Henrik, ikke? Jeg siger, tak skal du have. Det var da dejligt. Det var godt at få. Så det var en kompliment, men du snakker noget bedre end prins Henrik, ikke? Jeg måtte ikke grine på det. Jeg synes, det er det samme problem, lige præcis, som prins Henrik. Det kunne være, at han bedre kunne forstå, hvad du sagde, end hvad Ja, han kunne bedre forstå, hvad jeg sagde. Ja. Og så får jeg snakket lidt langsommere, specielt i forhold til, det er på grund af vande mig til, du ved. Ja. Fordi vi snakker altid meget urtik, sydeuropæere. Ja, jo. Jeg sørger også altid for at snakke forholdsvis langsomt og tydeligt. Men det er svært for mig. Jeg er så en, som har speed på. Ja. Men når man har været indvandrerlærer i mange år, så er det næsten naturlige ting, at man snakker tydeligt og langsomt, ikke? Ja. Men for mig er det meget svært den der, fordi hvis jeg snakker for urtigt, så er portugisisk speed på dansk, ikke? Okay, ja. Og så bliver det uforståeligt. Ja, det duer ikke. Det ved jeg godt. Ja. Så jeg forsøger, og jeg har lavet alle folk rundt omkring mig i mine kredse, som jeg kender og sådan noget. Jamen, hvis jeg er for urtigt, så siger det bare. Altså, så forsøger jeg at være langsom. Ja. Jo. For det er en stor offerråd, ikke? Ja. Men det er udtalelserne og den ting, jeg forstår dem godt, så sig bare. Ja. Jeg bliver ikke sur, nogen som er, for jeg ved godt min svaghed. Ja. Det er jo godt, du ved det. Ja. Jo, men så er det bare at kommunikere, og så finder vi ud af det. Ja. Så der er ikke nogen store problem med, når folk siger, ej, nu går du for hurtigt, så siger det okay. Fordi jeg bliver emotionel, og det er ikke når jeg fortæller om tingene og serien, ikke? Ja. Og det er klart, men det er det, jeg er ked af, at jeg ikke fik en ordentlig skolegang. Jamen, det synes jeg også er synd, fordi man kunne faktisk lære rigtig meget, og lære meget om udtalen, men også om samfundet, så man ikke kom ud i nogle problemer. Det har jeg lært sprog og sådan noget. Altså, samfundet er ikke nogen problem med det. Men jeg synes bare, at den udtalelsen, for det er det sværeste i dansk. Ja, udtalelsen. Ja, det er rigtigt. I hvert fald for os sydeuropæere. Og der kan man sige, at i starten, da vi underviste, der gik vi ikke ret meget op i det. Det var faktisk først, i slutningen af 90'erne, der virkelig kom fokus på det med udtale og sådan noget. Ikke? Og jeg endda husker forsøgt med til en ske hjem, og så på en ske for at få bevægelsen i den mekanik, men altså, det kan man ikke holde længe. Jeg prøver at snakke dansk med en ske i munden. Så, Ja, men det var ikke kun det, du skrev. Du skrev meget med. Fortæl dig. Ja, men jeg har jo også skrevet... Så begyndte jeg jo også at skrive for børn, fordi jeg fik jo mine egne børn. Og mine børn, de havde svært ved at lære at læse efter den der metode, som var populær på det tidspunkt. Det var noget, der hed helhedsmetoden, hvor man skulle læse ord, i stedet for at lære hver enkelt bogstav. Så min søn, han startede i skolen, så skulle han lære, at der stod, her sidder en stær, før han overhovedet kunne bogstaverne. Og det fungerede ikke for mine børn, fordi de var meget visuelle. De skulle sådan kunne se hver bogstav og sætte det sammen, og de er også auditive og sådan noget. Så jeg tænkte, det må jeg altså kunne gøre bedre end den der bog. Så skrev jeg min første bog, som mange, som har gået i folkeskolen, har haft, fordi der er 27 bøger i den serie nu. Og de bliver brugt rigtig meget i de danske folkeskoler, fordi at det er sådan den allerførste bog, som man kan læse, som er en rigtig bog, hvor den hænger sammen og sådan noget, ikke?
Så fandt jeg ud af, at jeg kunne faktisk skrive rigtig mange bøger til folkeskolen også, og helt ned fra de små, og så også til tosprogede udlændinge, som var lidt ældre og havde måske problemer med at læse og følge med i de bøger, de læste i klasserne. Men så kunne de bruges i specialundervisningen, eller hvis de havde frilæsning og sådan noget. Ikke? Så kom jeg ind på at skrive sådan nogle cafébøger, som jeg faktisk lavede det samme system med at dele op i 3 niveauer, som bare er for folkeskolen i stedet for, og som også er blevet meget populære. Men der er en god ting at lave det forskellige niveau, for så kan man gå fra en niveau til en anden, når man føler sig tryg. Og så føler alle jo også, at de sidder og læser en bog. Man kan ikke se uden på bogen, hvad niveau det er. Der er kun sådan et lille mærke nede for neden, ikke? Så det er ikke sådan, at der er nogen, der sidder og føler, nu læser jeg et dårligt niveau, og så er der en anden, der læser et godt niveau, eller sådan. Sådan er det jo ikke. Jo, fordi altså det med at lære et sprog og at læse og sådan nogle ting, der er ikke lige til. Ikke engang for danskerne, ikke? Nej, jamen altså, der er jo også mange danskere, der har problemer med specialundervisning, som så også skal have sådan nogle bøger, så derfor, ellers kunne man heller ikke udgive bøgerne, fordi ellers var der jo ikke salg nok, hvis det kun var nogle få, ikke? Så derfor er det jo godt, man har en bredere målgruppe. For jeg kom en gang til, jeg ved ikke, jeg husker præcis, hvordan det var, men jeg kom en gang til at snakke med den danske og sagde, jamen, jeg læser Søren Kierkegaard. Det gjorde jeg så, ikke? Nå, forstår du det? Jeg sagde, jo. Nå, det er svært for mig, så er det, ikke? Ja. Og der kan man godt se, men det er selvfølgelig sådan anden, men det er også fordi, jeg studerer filosofi i Tyskland, så på den måde, så er jeg med enig i den miljø og sådan nogle ting, så det er forståeligt nok. Apropos Kierkegaard, så har jeg faktisk også skrevet bøger om Kierkegaard. Og H.C. Andersen og Kaj Munk. Altså fordi det på det der blå niveau, læseværkstedet, der er jeg så slået mig sammen med min mand, Karl Ove Kierkegaard, han hed jo også Kierkegaard. Og så har vi skrevet bøger sammen om alle de her kendte danske forfattere, filosofer og sådan noget. Fordi jeg også synes, det er vigtigt, at indvandrere, der kommer her til landet, lærer noget om vores forfattere og de kendte filosofer og sådan noget. Så i H.C. Andersens år, der skrev jeg også meget, ikke? Det er fordi det er en del af kulturen. Ja. Ikke? Jo, og Grundtvig også, ikke? Ja. Og så skal vi have en indblik i det. Altså, det er det, jeg for eksempel, jeg bor i mange lande nu, og det var jeg går altid at prøve at læse om den kultur, prøve at læse om historien, hvad historisk udvikling af hver landet. Jeg prøver at læse om deres forfatter, prøver at læse om filosoferne og sådan nogle ting, for at prøve at forstå kultur. Jeg synes, det fungerer ret godt for mig, for jeg ved faktisk ret meget om dansk kultur generelt, ikke? Ja. Så en af dem, som uden at lave testen, den sprogtest, som man skal være danske statsborger, ikke? Har faktisk bestået det flere gange. Ja. Altså, hvorfor laver det ikke? Nej, for jeg er imod princip. Man skal lave så en test for at blive dansk statsborger. Men jeg har faktisk bestået det hver gang, nogen laver test til mig. Fordi jeg har sådan en stor viden og læser meget. Men du har jo bare fundet din viden selv, ikke? Jo. Du har været ude og søge selv, ikke? Jo, men selvfølgelig, fordi jeg har en anden baggrund, så jeg er vant til at gå og så information og læse om, hvordan jeg det er det, så på den måde. Men jeg kan godt forstå, en som ikke har det samme baggrund, jamen så er det svært, og så kan det ikke se, og hvordan jeg læse. Og der synes jeg, det er meget fint, at man giver dem information og prøver lige at få på en let måde, fordi hvis man snakker filosofi, så er det meget svært sprog. Ja, det er det. Men det er jo meget bearbejdet sprog, men det er alligevel, altså, jeg kan lige prøve at se, her har jeg med H.C. Andersen, for eksempel, ikke? Altså, jeg kan prøve at slå op, ikke? Det er så sådan en tekst, der ser sådan ud, ikke? Altså, som læses, at det er så det høje niveau af de 4 niveauer, ikke? Fordi det kan jo godt være lidt svært at læse om Grundtvig og H.C. Andersen og Kierkegaard og sådan noget, ikke? Kaj Munk, men alligevel så har vi skrevet det på så let sprog, så vi mener, at det fungerer, og de går også til prøver i det og sådan noget, og bruger det meget, så det er jeg jo rigtig glad for. Jamen altså, generelt synes jeg, og vi har lige haft for ret lang tid siden, en diskussion med disse embedsmandssprog, ikke? Der er du så fedt med det, ikke? Og det, man kigger på sådan en brev, og så, hups, hvad fanden er det for noget, ikke? Altså, og der er ingen, der forstår det. Nej, der er ingen, der forstår det, ikke? Altså, måske de ikke forstår det ikke engang selv. Nej, men jeg kan da huske, da jeg underviste indvandrere, nu holdt jeg i 95 med at undervise, men jeg kan da huske, at de kom med alle de her blanketter, og alle de her breve, de fik fra kommunen, og så skulle jeg oversætte fra det her kancellisprog til almindelig dansk. Det betyder bare, at du skal møde din sagsbehandler 2:00, og du skal have de papirer med, ikke? Men det var rigtig svært for dem at læse, og det forstår jeg godt. Så jeg tog simpelthen også bare at undervise dem i det der sprog, så de havde sådan nogle faste ord, de vidste. Det betyder bare det, som man egentlig oversætter fra dansk til dansk i virkeligheden, ikke? Jo.
Men det er også en stor problem i dag, faktisk, disse kancellige sprog, ikke? Ja. Også for dansk. Ja, men det er det jo. Det er det jo. Altså, så er det jo bare endnu værre, hvis man er fremmedsproget, ikke, og skal lære det på dansk. Men altså, det er også nogle gange, at man bruger disse terminologi, altså bestemt fagsprogen, ikke? Hvis vi tænker miljø, ikke? Og så begynder man at snakke om disse komplicerede ord, hvad skal jeg tænke på nu? Aftalata, for eksempel, ikke? Jamen, hvem forstår, hvad aftalata er for noget? Ikke? Altså, det er sådan små ting, ikke? Ja, så hvis man kan oversætte det på en anden måde på, og fortælle, så kunne folk få en anden viden, ikke? Altså, vi skal også tænke på, at det er vigtigt, at okay, en sprog er en bestemt niveau, men det er ikke alle, det er det niveau. Så er det vigtigt, ligesom at oversætte det til et niveau, hvor alle kan være med. Lige præcis. Det synes jeg er meget vigtigt. Ja, det er også det. Jeg gjorde med H.C. Andersen der. Dengang i H.C. Andersens år, der lavede vi sådan en, der henvendte kulturministeren der, Jytte Hilden, satte til mig og spurgte, kan du simpelthen skrive det her H.C. Andersen gamle sprog om til moderne sprog og let sprog, så udlændinge kan læse det og få noget ud af det? Og det var faktisk en meget spændende proces, med så smukt et sprog, som H.C. Andersen skriver, ikke at ødelægge det, men samtidig skrive det, så det var moderne og enkelt, for der var jo rigtig mange gamle ord i, som man ikke kendte i dag. Ja. Ikke? Altså, sådan en proces har jeg jo også måttet være i mange gange, når jeg skulle arbejde med det. Jo. Ja. Men det vil sige også, at du igennem alle disse år, ikke? Er også på en anden måde udviklet en speciel sprog, kan man godt sige. Ja, det er faktisk rigtigt, fordi når jeg nogle gange, nu har jeg jo begyndt de senere år at skrive almindelige ungdomsromaner, almindelige børnebøger, billedbøger og voksenromaner og sådan noget, så kan jeg godt mærke, at jeg skal lige tænke mig om, fordi jeg har fået et specielt sprog. Jeg ved nærmest, når nu skal jeg skrive på begyndersprog, og så er mit sprog sådan. Nu skal jeg skrive på niveau det og det, så er mit sprog sådan. Så skal jeg jo passe på, når jeg pludselig skriver en voksenroman, som den seneste, jeg har skrevet, Forandringer. Det er jo en helt almindelig voksenroman, ikke også? Og, hvor jeg kan skrive alle de lange sætninger, jeg vil, og bruge de ord, jeg vil, og sådan noget. Og der kan jeg godt mærke, at jeg er ligesom gennem alle de her år, 27 år, man skriver og læser let, så er man altså også påvirket af det sprogligt. Altså, jeg vil snakke om en bog med, før vi afslutter her, for jeg synes, den er ret interessant fra min perspektiv. Ja. Det er den der med betoning, hvor du sætter oven og verbum. Ja. I forbindelse med et verbum og sådan nogle ting. Ja. For der er sådan nogle ting, nogle nuancer, som er meget svært. Ja, det er meget svært at forstå sådan noget som det. Kan du vise os den bog? Ja, det er sådan et hæfte. Hvad betyder det? Ja. Hvor jeg har udvalgt, jeg tror det er 12 verber. For eksempel går. Ja. Men tænker, så siger vi på dansk, jamen vi siger går. Ikke? Jamen det betyder at gå, ikke? Ja. Jamen gør den også det, fordi tiden går. Ja. Og noget går af, og noget går mig på. Og der er noget, der går fra, og der er noget, der går til, og går bort. Ja. Jamen altså, alle de udtryk, hvad betyder det dog? Og det lagde jeg mærke til, det var der ikke noget undervisningsmateriale om, men det var jo bare den naturlige del af vores sprog, ikke? Jo. Så tog jeg simpelthen de vigtigste verber, og så skrev jeg herude, hvad det betød, og så skrev jeg nogle eksempler på, hvordan det skulle forstås. Og så bagefter, så kom der så opgaver om, så skulle man prøve at forstå det og skrive, hvad er det så for en af dem, og sætte kryds, hvad betyder det så? Hovedpinen gik over, ikke? Ja. Betyder det så, hun havde ikke hovedpine mere, eller hvad betyder det så, ikke? Ja. Så man faktisk fik opgaver omkring det. Og det synes jeg var en vigtig ting. Ja, det synes jeg også, jeg har mærket til det. Ja. Men Kirsten, tiden er lovet for os. Det var dejligt at have dig som gæst. Ja. Måske skal du komme en anden gang. Det kan godt være, det ved man aldrig. Jeg bor jo i Aarhus, så det er jo nemt. Ja, det er det. Nu er du Rosianne. Men måske jeg snakker om din egen roman nu, som kommer og sådan nogle ting. Så jeg siger tak for, at du kom. Ja, selv tak. Og fortsat alt, hvad du kan fremover. Tak for det.